Hvor rykker det henne på Mors? Hvor er fremtidens arbejdsplads? Hvor er der fremdrift? Det er et af de steder, som kører rigtig godt, og hvor det virkelig rykker. Med 28 ansatte, det her på Årnes Station Mors. Jeg har læst, at de laver 900.000 portioner sæd om året. Ja, her kunne man godt med en Susan K-joke ind, ikke? Hej Thomas. Yep. Hej så, Jan. Dag, Jan. Tak fordi du måtte komme. Det var så lidt. Du bliver jo en af de ting, som Mors skal leve af i fremtiden. Det må vi da håbe. Nu spørger jeg helt dumt, der er jo ikke security omkring det her, vel? Nej, men det er sådan med smittefar og så videre, at alt muligt, vi skal dukke. Nå, så de skal dokumenteres? Ja. Så det er at Danmarks derude. Radio ikke kommer med fremmed sæd, so to speak? Ja. Yeah. Der kan godt være lidt spildprodukter med sæd fra julefrokost og sådan noget rundt omkring. På, ja, ikke? Nu har vi jo også set Bubbers program. Det er jo ikke det, jeg ved, hvad for nogle syge idéer folk de har. Der er nogle af racerne, der er nemmere at tappe end andre. Ja, siger man tappe, eller siger man... Ja, man siger tappe. Mange på Mors kender dig jo så, ikke? Jo, de kender dig nok i hvert fald. I hvert fald har hørt om, at familien Markusen, det er dem, der har organisationen. Det er alle vores trøjer og sådan noget, der står jo, vi giver en hånd med. En hånd med? Ja, altså det er jo den hånd, der ligesom bliver brugt hernede i stallen, kan man sige. Der er jo ikke noget jantelov, når en organisation fandme begynder at lave merchandise, ikke altså? Så står man sgu inden for sit produkt, ikke? Der er ikke noget om, vi onanerer på grise. Det er lidt pinligt. Nej, det er fuld fart for mig. Ud til store kongresser der, ikke? Vi står med grisene og spiller, så I kan få steg og frikadeller, ikke? Og det er stolthed, ikke altså? Har du øjenkontakt med Dyrokorden der på noget tidspunkt? Nej, absolut ikke. Sådan, hvad så? Og så kan man tage en eller to handsker. Jeg bruger altid to. Okay. For højre øje. Fornuftigt. Hvis der skulle blive noget spild, eller ikke? Og de må ikke være med nubber, vel? Så det er jo egentlig det egentlige håndjob, du er i gang med. Det er jo lidt ligesom en festlig aften på Crazy Daisy, ikke? Eller frøken Natasha nede i havnen, ikke? Ja, nu er også lige der at komme, men det kan det godt ske. Ryger man en smøg bagefter, eller hvordan holder man pauserne her? Nej, det gør man godt nok, ja. Det er jo fremtiden for Mors, det her. Ja da. Det er jo en af de mest altså mere driftige forretninger på Mors. Moler og sædproduktion. Jamen, der er jo stort set andet tilbage. Det er jo det. Det er jo sådan noget her, Mors skal leve af. Ja. Han vil igen. Ja da. Åh, kan I huske den gang, hvor man ville to gange i træk? Tilbage. Ja. Birthe Røn, du var en ung pige dengang. Jeg fandt aldrig ud af, hvordan I holder julefrokost. Altså, hvordan går det vildt for sig derude? Er det der? Kommer du ikke lige med herude bag ved Jytte? Jeg har set din statistik, og jeg vil sige, at jeg er imponeret. Så. Værsgo at komme i gang. Du skal ikke lægge mere i det, end det her. Det er kun platonisk. Så er det handsker. Ja. Det er den mest mærkelige malkekonkurrence, jeg nogensinde har været med til det her. Det var lidt grænseoverskridende, synes jeg. Altså, ikke? Også fordi ovnen den lige kiggede tilbage. Jamen, den der var det også godt for dig.